den smager. Bilerne suser bag muren. Jeg er levende. Overpisset skumgummi. Det er noget af det, der er på væggene på Arken for tiden. De vilde 80'er er omdrejningspunktet, og tiden, som mange forbinder med pudelhundehår, besætter, punk, JR, skulderpuder og koboldblå øjenvipper. Var der overhovedet nogen, der gad at male dengang? Ja, der skete jo det, at der kom en stor gruppe af fantastiske, talentfulde unge kunstnere frem, som begyndte at male. Og det er vigtigt, at du stiller spørgsmål om male, fordi det gjorde man i modsætning til i 70'erne, hvor det var meget sådan idébaseret kunst, det var meget en ideologisk styret kunst. Og så er der det, der hedder minimalkunsten, som var sådan meget anonym. Og man synes egentlig, det var blevet lidt for kedeligt med kunstscenen. Og så er det så, at der pludselig kommer en ny åbning omkring 1980, hvor man ude i Europa siger, at nu skal man altså se at få penslerne og farverne frem igen. Og så er det altså, at der også i Danmark opstår en gruppe af unge kunstnere, som er særligt talentfulde, og som virkelig har evne for at lave nogle store, påtrængende billeder, nogle billeder, som virkelig appellerer til beskueren. 95 malerier og skulpturer af blandt andre Peter Bonde og Michael Kvium afspejler en tid, som gjorde op med fasttømrede tankesæt. Poul Schlüter, han sagde jo, ideologi er noget bras. Og det har noget at gøre med, at man opfatter ideologien som en spændetrøje. Noget, som sætter normen for, hvordan man skal tænke. Og i 80'erne, der ville man sprænge de der normer, så man ville tænke fuldstændig frit. Ideologierne, de store fortællinger, døde i 80'erne. Hvordan kan man se det på kunsten? Der kom en større dynamik, en større påvirkelighed. Og man kan sige, hvis man kigger på en bronzeskulptur, eller en marmorskulptur, så er den upåvirkelig. Forstået på den måde, den er hård og stiv og ubevægelig. Hvorimod man virkelig, hvis man kigger på en skulptur, som er lavet af rockwool, jamen så ved man, at det er noget, som er påvirkeligt, som kan skubbes til at forandre form. Og det samme gælder så for den måde, man tænker på, at det er også noget, man kan forandre form. Så det er ligesom et symbol på tiden, at man tager nogle nye materialer ind. 30 år har de på banen, de her, og for en kunstekspert er det jo ingen tid. Men kunne de lige så godt have været malet i dag? Det her ville se gammeldags ud, hvis det blev produceret i dag, men på den anden side ikke mere gammeldags, end at nogen synes, at det er meget provokerende og meget avanceret.